Vi kan godt lave en Grease i 2026, som er en kæmpe fest, og som er masser af energi, og masser af sindssygt godt musik, fordi det er det jo. Alt, hvad der fortæller noget om, hvordan de har det, eller hvordan de interagerer med hinanden, det bliver på dansk. Og alle de numre, som er rene shownumre, de bliver på engelsk. Enden af Rasmus er, jeg synes, det er et af vores forpligtelser i det her hus, det er også at give nye, unge professionelle en chance for at komme og udvikle sig og prøve at stå med noget, som er mere end ensemblearbejde. De morgendagens musicalstjerner, vil jeg næsten sige. De dedikerede, har en høj faglighed, har en kæmpe ja-hat, har lyst til at arbejde, har lyst til at dykke ned i det her også, og være med til at give vores Grease 2026 en ny farve og en ny smag. Den har jo sin dynamik, og den har sin fortælleform, og jeg tror egentlig, at der er en masse omkring noget gruppedynamik, og noget om at passe ind, og få lov til at være sig selv, og få lov til at være den, man er. De er jo unge mennesker i proces, og måske sådan lige i slutningen af deres pubertet. Så der er masser af sådan voksne ting, der skal til at falde på plads. Og hvis vi sådan går et lag dybere end en klichéen, der hedder, jamen hvis du vil være en del af gruppen, så skal du lave dig om. Det er sådan den umiddelbare og den sådan hurtige konklusion på Sandys rejse. Men der er jo meget mere end det, og det tror jeg godt, vi kan se. Og jeg tror, når vi sidder og ser filmen, så sidder vi også og hæpper lidt på hende. Og måske har Sandy, som jo er hende, der i forestillingen på papiret har sådan den største udvikling og den største udfordring. Nu kommer der en kæmpe afsløring. Vores Sandy forbliver rødhåret. Jeg har ikke lyst til og hun skal være stereotyp blond. Og måske har hun mere i sig selv af den Sandy, hun ender med at blive, end bare lige de sidste 4 minutter i den her forestilling. Og modsat, at Danny ikke bare er en dum skid, der prøver på at være leader of the pack, men at der rent faktisk også ligger noget herinde, så han måske heller ikke helt er som den, han gerne vil være. Det er sådan hovedtemaerne, jeg trækker ud af det her. Jeg glæder mig meget til at få Jesper på holdet. Han er en teamplayer, og han har en masse god erfaring, han også kan give også alle de her unge mennesker. Og han passer bare skide godt ind med hans musikalitet og hans stemme. Du skal købe en billet til vores Grease her i MCH Musical, fordi det bliver en fest, så kom bare.